udfordringsfredag. Hej! I dag er udfordringsfredag. Velkommen til udfordringsfredag. Ja. Ja, Her kan jeg tage for. hvad skal vi i dag? Så skal vi smage noget ulækkert eller surt slik. Den er for. Den der først. I din mund. I min mund? Ja. Er det kun mig, der skal smage? Ja, nu mig, der er også bagfor. Okay. Så prøver jeg dig. Jeg tager 1, 2, 3 nu. Du sprøjtede det helt ud over mig. Det var mega standard. Det var mega surt. Nu er min tur. Jeg vil sige, på en skala fra 1 til 10, Ja. der synes jeg, det er 8. Hvad synes du på en skala fra 1 til 10? 1 til 10. Ja. Det var også en fra surka. Det var ikke for surt, nej. Okay. Nu tager jeg den her. Den der, okay. Det er med tærhed. Er den stærk? Ja. Okay. Ikke i øjnene. Så lige bold i hovedet der. Ej, lad være med det. Okay, så bold i min mund. Ja. Det smager godt. Den er Ja. lækker. Ja. Der vil sige, det er en god sekser. Så jeg tager den Ja. her. Der tager vi lige lidt på hånden her, ikke? Så. Så, se. Den er sur. Kan jeg tage det? Ja. Tag. Øj, det er sur. Det er sur. Øj, det er en god 9. Øj, det er 9'er. Øj, det skal du lige prøve. Ikke nu. Jo, det skal du lige prøve. Okay. Ikke ud over det hele. Det er ikke nok. Så tag det lige her. Så tag den der. I munden med den. Tag lige på med. Ej, du behøver ikke mælke det lige meget. Vi optager. Altså, det er surt. Synes du ikke, det var surt? Ja, Nej. jeg synes, det var mega surt. Okay. Så tag den her. Den er en der. Ja. Okay, jeg tager også en rød. Okay. Der. En 4. Det er 4. Den er bare god. Ja. Nu er jeg et dyr. Nu er noget dyr. Okay. Et ulækkert dyr. Ja. Så skal vi sige, hvor klam den er. Ja. 1, 2, 3 nu. Der sammen er den. Sådan en solid 5'er. Lidt klam. Jeg tager lige noget. Nu tager jeg det op til noget, mor. Den lugter til noget. Ja. Ej, jeg tror, vi har... Det er for lugt til noget. Jeg tror, vi er færdige nu. Okay. Og så siger vi tak for i dag, og så Okay. kan vi finde på noget at lugte til næste gang på udfordringsfredag. Ja. Ikke? Ja. Ja. Okay. Farvel. Tak for i dag.